Goddag. Hej. Yes. Mikkel, velkommen til. Tak for det. Er du godt, du kunne komme? Ingen årsag. Ja, tak. Det ville være rart, hvis du kunne hjælpe os lidt. Det er jeg sikker på, at jeg kan. Lad os gå ind og snakke om det. Ja, tak. Jeg hedder Mikkel. Jeg kommer fra en lille by lige uden for Odense. Jeg er 18 år, og jeg har tilladelse til havjagt og til riffeljagt. Og så er jeg tømrer. Hej, jeg hedder Rasmus. Jeg er 18 år gammel. Jeg kommer fra en lille by uden for Svendborg. Jeg er nyjæger og tilladelse til havjagt. Til daglig der går jeg i 2. G ned på Svendborg Handelsgymnasium. Jeg kender Mikkel fra en fælles kammerat. Vi mødte faktisk bare hinanden tilfældigt i byen til en eller anden fest. Og han havde lige taget jagttegn der, så begyndte vi bare at snakke for det gode jord. Ja, så er vi bare hængt ved, fordi vi mødes stadigvæk med kammeraterne, og så er vi bare blevet meget tæt. Og så synes vi, det kunne være mest sjovt, og når vi begge to har interessen for jagt, så skal vi da prøve at se, om vi ikke kan finde noget sammen. Det er nok det der med at komme ud og finde noget jagt, sådan, komme ud og finde nogle bekendtskaber. Det der med at komme ud og finde nogen, der har noget jagt. At du kan ikke bare lægge ud, du kan ikke bare gå ud og skyde jo. Du skal finde nogen, der har noget jagt, nogen der kender til noget jagt. Det er nok en af vores store udfordringer. Finde nogen, der lige siger, giv os det sidste skub, du skal med os. Og så er det vi ligesom føler, jamen nu er vi sgu med. Altså nu er vi ligesom, nu kører det bare. Nu er det sgu med at hoppe ind i vores egen vogn, hvis det er fordi vi vil ud et andet sted. Altså det er lidt det af vores udfordring, det er at tage det første skridt ud, og så er der en eller anden, der vil være venlig at hjælpe os. Tak for, at jeg måtte komme. Det var slet. Det var så lidt. Hvad kan jeg hjælpe jer med? Jamen altså, det er jo sådan lidt, når man er blevet nyjæger, der er det jo sådan lidt, man har ikke rigtig nogen kontakter til noget jagt. Vi ved ikke rigtig, hvad vi skal gøre, vi ved ikke, hvor vi kommer på jagt henne. Så og det er jo lidt det der med, hvor kan man det henne? Altså, hvem skal man søge? Hvem skal man prøve at finde for at komme på noget jagt? Det er nok lidt det, der er vores spørgsmål. Ja. Jamen, helt umiddelbart, så tænker jeg jo, at der er nogle jagtforeninger, man kan starte med at tage fat i. Mange jagtforeninger, de har jagtmuligheder på forskellige typer jagt. Nogle har bukkejagt, nogle har fællesjagt og rævejagt, men der er også mulighed for at skabe et netværk i jagtforeningerne. Så der vil jeg helt klart anbefale jer at starte med at tage fat i det. Og lidt afhængig af, hvor man bor henne, jamen, så er der også forskellige muligheder. Så man kan gå ind på hjemmesiden, Danmarks Jægerforbunds hjemmeside, der kan man finde jagtforeningen tæt på, hvor I nu bor. Og så ringe og snakke med dem. Spørg, hvad kan I tilbyde mig? Og jeg tror også, det er vigtigt, inden I gør det, I også måske gør jer nogle tanker om, hvad for nogle jagtformer I kunne tænke jer, hvis I allerede er nået så langt. Og ellers så er der masser af muligheder for at spørge ind i jagtforeningerne, om der er nogen, der går på rævejagt, og man kunne få lov at gå med ud og se, hvordan det foregår. Jeg er sikker på, at de her garvede gamle jæger, de vil synes, det var helt forrygende at få jer med ud på jagt. Det er jeg sikker på. Jeg tænker bare nu, at hvad forhold til budget og sådan, hvad koster det? Jeg kan jo tænke mig til, at det koster nogle penge at gå med på jagt, eller er det jo ikke gratis, eller hvad? Det er forskelligt. Nogle jagtforeninger, der betaler du et kontingent for at være medlem af jagtforeningen og Danmarks Jægerforbund, og det ligger sådan omkring 750 til 1000 kroner. Ja. Og så er der jagt med i det. Nogle steder så betaler man et eller andet ekstra for at komme med på jagt. Nogle steder er man så heldig, at kommunerne faktisk giver mulighed for at komme på jagt i de kommunale skove. Og hvis man er med i en jagtforening, så er det også tit sådan, at andre offentlige myndigheder også på en eller anden måde inddrager de lokale jagtforeninger. Og der er også private lodsejere, der gør det. Så det er igen meget forskelligt fra sted til sted. Så der har man i hvert fald det første step til ligesom at komme på jagt. Og hvis man så vil noget derudover, jamen så er det at snakke med de jæger, man nu møder i jagtforeningen. Der er også mulighed for at komme ud og træne med sin haglbøsse, eller gå til hundetræning, eller foredragsaftener, madlavning, masser af aktiviteter i jagtforeningen. Så der vil jeg foreslå jer at starte, og så skabe et netværk og sige, jeg er ny jæger, jeg vil gerne have hjælp, så er jeg sikker på, at der står rigtig mange klar til at hjælpe jer. Så er der også jagtforeningen, der har egentlige tilbud til det nye jæger, hvor de har sådan nogle uddannelsesjagter, man kan komme med på. Så der er et væld af muligheder. Men det handler om, at I selv ligesom er med til at gribe de chancer, der byder sig. Ja, fordi vi har nu snakket om, at vi er jo med på det, altså vi er friske på det hele, og vi vil jo egentlig bare gerne ud og have en masse jagterfaring. Ja. Og det handler egentlig ikke så meget om lige præcis, om det skal være anden jagt. Altså, det er vi egentlig fuldstændig ligeglade med. Bare vi kommer ud i naturen og får de der oplevelser der sammen med. Det har vi i hvert fald opvægtet meget højt. Vi vil meget gerne være sammen på en måde, fordi du er ligesom et kammeratskab, man kan prøve at bygge op over det. Det synes vi i hvert fald kunne være mega fedt. Og så samtidig også få nogle nye venskaber. Ligesom du også siger, man kan få nogle kontakter igennem jagtforeninger, og de kender nogen, der har noget jagt, og en bonde, der så har noget jagt og sådan noget der. Så det er sådan set også det, vi søger. Jamen jeg tror også, altså når først man ligesom er med i det fællesskab, der er i jagtforeningen, så vil der også være nogle jæger der er med i et konsortium et eller andet sted og siger, ved du hvad,
På lørdag, der har vi faktisk mulighed for at tage nye jæger med. Og så kan man få lov til at smutte med der. Og ellers så kan man jo også vælge at betale sig for at komme med et konsortium, gå ud og legejagt. Men det er typisk dyrt, og når man er der, hvor I er i jeres jægerudvikling, så tror jeg, det er vigtigt at være lidt afsøgende over for de forskellige muligheder, der er. Fordi hvis nu man finder ud af, at jeg vil faktisk hellere gå på strand- og havjagt, så er det også muligt, og det er faktisk noget af det, der er muligt for forholdsvis få penge. Men typisk noget, der kræver, at der er en gammel erfaren jæger, der viser en, hvordan man skal gøre det. Og det vil de også gerne, fordi strand- og havjagt er sådan en jagtform, der let bliver glemt, og der er jo rundt omkring alle de danske kyster stort set god mulighed for at gå på strand- og havjagt. Men det kræver, at der er nogen, der hjælper en på vej, fordi det er ikke noget, man bare lige gør sådan uden videre. Der er noget sikkerhed i det, og også noget teknik, man skal lære sig, så det er godt at få råd og vejledning af de gamle gravede jæger. Så det vil sige, at der er ikke nogen sådan specifikke regler for nye jæger? Altså vi kan bare komme ud og så få en masse erfaring ved dem, der har gået på jagt i mange år? Der er ikke nogen sådan noget, som vi skal opfylde nogle krav, eller det er bare at springe ud i det, eller hvad? Det er spørger. Må jeg ikke få lov at komme med ud og se det her? Og hvis man er indstillet på at hjælpe med at yde en indsats med natur- og vildpleje, så er der rigtig mange, der er meget velvillige til at hjælpe. Og det kan også være i jagtforeningen, man siger, hvad skal der til for, at jeg kan komme med dig på jagt? Kan jeg gøre et eller andet? Og så kan det jo være, at der er et eller andet i konsortiet, der siger, jamen vi har brug for hjælp til at få bygget nogle hugstande, man kan sidde på anstanden i. Så hvis du bygger dem, så må du komme med på jagt. Altså, så der har I også nogle muligheder. Og endelig så er der jo også nogle, hvad skal vi sige, jagtlige muligheder med at regulere, hvor man også med at komme ud og regulere kraver, sidde efter rev og sådan noget. Det er også typisk noget, man siger, hvis du vil hjælpe i vores konsortium med at regulere kraver og ræve, jamen så får du også lov til at skyde et eller andet. Sådan kan det også være. Man kan også endelig vælge at sige, nu ved jeg ikke, hvad budget I har for det, men afhængig af størrelsen på budgettet, så er der også mulighed for at gå ud på en ejendom og købe mulighed for at skyde en buk eller skyde et efterårsdyr. Det ved jeg, der er nogle steder, man godt kan få lov til. Jeg tænker, hvis der er et konsortie, der har meget råvildt og gerne vil have skudt nogle hundyr og lam, så er det et fint sted at starte. Sige, jeg vil gerne give 1.500-2.000 for det, og så får man kødet med ind. Det er sikkert på, at der er også nogen, der vil give mulighed for. Ja. Jamen nu er vi jo begge to meget unge og har ikke den største indkomst. Vi snakker lidt om omkring 5.000 kroner, og som om året vil vi godt kunne skrave frem og sige, at det synes vi godt, det kan vi godt lægge for at komme på jagt. Og hvad det så indebærer af forskellige jagter, det må tiden jo så kun, altså, det er jo kun tiden, der kan vise det. Men ellers så var det de der 5.000, vi har regnet med. Og når man sådan kigger ind på for eksempel jagtformidlingen på Todega, og vi var inde og kigge, og der er der også masser af forslag på, jamen, der er et lille stykke jord her, det kan vi lege os ind på, eller der er en konsortieplads ledig. Der er rigtig mange ting, kunne vi godt se. Ja. Men igen, hvor vi sådan prøver at følge vores budget. Er det muligt at få noget for det beløb? 5.000 kroner per mand? Ja, det vil jeg sige, det er det. Altså det er klart, at jagtleje er jo typisk dyrt, men hvis I er friske på at give en hånd med, så tror jeg, at der er nogle muligheder for at komme til noget jagt på den måde. Det er bare at spørge de gamle, erfarne jæger i et eller andet konsortie. Hvad skal der til for, at jeg kan få lov at komme på jagt her hos jer? Og jeg er sikker på, at de vil se velvilligt på det. Men det kræver, at man er lidt opsøgende i det. Ja. Og så altså tage fat i jagtforeningen. Så der findes ikke, altså udover som du siger, strandene, men der findes ikke andre sådan steder, hvor du bare kan tage og skyde sådan på egen hånd, altså uden du er med en forening, eller uden du er sammen med andre, men hvor vi bare sådan os to i toget kan skyde. Så skal man jo ikke uden at have lov af lodsejeren selvfølgelig, men jeg tænker også et konsortie, der har igen ræve, kraver, typisk noget, man kan få lov til, uden det koster noget. Altså, jeg ved i hvert fald, at mange konsortier vil ikke have noget imod, at man sætter nogle nye ud og gik på kravejagt, eller duejagt for den sags skyld. Så der er nogle arter, som er uudnyttede. Jeg vil næsten sige, at nogle steder kunne man sikkert også få lov til at gå efter en hare, gå på haretram, fantastisk jagtform, der mange steder er glemt. Og det er da også oplagt for sådan nogle unge, friske fyre, som jeg er kommet ud og gå efter hare. Fantastisk jagt. Så det er bare at spørge, være lidt nysgerrig på det og opsøgende, så er jeg sikker på, at de gamle jæger er klar til at byde jer indenfor i folden. Ja. Ja, det var dejligt at vide, at vi ligesom kunne, at det er jagtforeningerne, som du regner med os lige at skubbe os ud i som det første. Ja. Ligesom, for det er jo en stor kreds, der kan sikkert godt være mange, der kan hjælpe os. Det tænker jeg. Jeg ved da, så min egen vedkommende, der forsøger jeg da, hvis jeg har nogle mulighed for at invitere nogen med på jagt, så vil jeg da, hvis jeg kan, tage nye jæger med for at få dem med ind, fordi det kan være svært i starten at få skabt det her netværk. Og der er jagtforeningen det absolut bedste sted at starte. For der har du allerede masser
erfarne jæger, du har mulighed for at danne netværk med. Jeg tænker faktisk også at køre rundt i den egn, hvor I nu bor, og se om der er nogle landmænd, der har nogle spændende jagtmarker, og selvfølgelig forsøge at være meget ydmyg og forsigtig, når man henvender sig til en landmand. Det kunne jo være, at der var nogle andre jæger, der havde lejet jagten der, så dem skal man jo ikke træde over tæerne. Men hvis der nu er en landmand, der har noget jagt, og I tænker, det kunne være, at jeg skulle lige køre op og banke på døren og spørge, er du ikke interesseret i at få hjælp til at få skudt noget af det råvildt, du har her, eller de duer? Og det kan jo så være, at vedkommende siger, nej, jeg vil ikke have jagt her, og vedkommende siger, jo, søren, det har det ingen andre tænkt over. Så det er der en mulighed. Og så kan det være, og så kan du få noget kød fra mig, når jeg har skudt noget, eller på anden måde give et eller andet hjælp til den pågældende, som tak for at få muligheden for at gå på jagt. Det tænker jeg også er en mulighed, man kan afdække. Men det kræver også lige, at man er igen opsøgende på det, og ikke bange for at sparke nogle døre ind, har jeg nu sagt. Så det er også en mulighed. Ja. Jeg tænker også, at der er typisk også nogle ældre jægere, der indimellem måske ikke er så mobile længere, som de har været. Dem kan I måske få afkodet ud i jagtforeningerne og så sige, ved du hvad, jeg har faktisk en bil, og skal jeg ikke sørge for at transportere dig på jagt næste gang, du skal på jagt, og måske hjælpe dem med at stadigvæk kan få lov at komme med på jagt. Min erfaring er tit, at de der sådan lidt mere modne jægere i den ældste alder, eller hvad vi nu skal kalde det, men de vil rigtig gerne med for fællesskabets skyld og for frokosten osv. Så der kan man altså også give dem noget mere indhold i tilværelsen ved at hjælpe dem med på jagt, fordi de ikke er så mobile længere. Eller andre ting, som jeg ikke lige her kan forudse, at man kan hjælpe andre jæger med, der måske er udfordret på at have plads til noget udstyr, eller hjælpe med at bygge en hugstand, eller hvad det nu måtte være. Hvis I har hænderne skruet ordentligt på, så er det jo typisk noget, der er i høj kurs hos andre jæger med at få bygget nogle hugstand, eller foderhus, eller hvad det nu måtte være. Så der er altså også nogle muligheder. Jamen der er det egentlig ret heldigt, at jeg er i gang med at uddanne mig som tømrer, så det er jo... Der er du foran på point. Ja. Det er jo heldigt for mig. Ja. Så, men ja, det ville da være mega fedt at kunne bruge det som en betaling på en måde, hjælpe med at bygge et eller andet, eller nu når jeg har forstand på det. Altså det vil da være det fedeste, at kunne hjælpe andre folk, og også bare, nu når vi begge to er over 18, så vi har da begge to fået kørekort, og det vil da være fedt at kunne hjælpe andre med at køre dem ud, og så bliver betalt med en gang jagt. Altså det er da en måde at komme frem. Ligesom det der med at bidrage noget til jagtforeningen, så man får noget igen. Altså, ligesom du siger, så kan man køre nogle af de gamle ud og få med ud til jagterne, og bare bidrage nogle ting, hvis man har plads til noget kød hjemme i fryser, og man kan opbevare ting for, at man gør nogle forskellige ting. Ligesom man siger, han tømmer og bygger nogle ting for dem, så på den måde kan man få noget jagt igen. Ja, eller håndtere vildtet efter, der er skudt vildt, og så er der måske nogen, der måske har erfaring i, hvordan man gør det, men måske ikke har energien længere til at gøre det. Så vi skal ikke hjælpe med at slagte, så tager vi det her vildt. Så må du lige vise mig, hvordan jeg skal gøre det, så skal jeg nok foretage det hårde fysiske arbejde. Der er I jo i en alder, hvor det er helt oplagt for jer at byde ind og sådan noget. Så det er bare at tænke skævt på, hvordan man kan hjælpe de andre. Så det vil jeg også klart anbefale jer. Det er jo også fantastisk, når vi bor begge to i sådan små byer. Der er ikke nogen af os, der bor inde i centrum eller noget, så vi har også på en måde kendskab igennem vores forældre eller venner til små landmænd, der måske har noget jord, vi kan få lov til, så det kan være, at vi ligesom på en måde har et lille indtryk af, hvem er ham, bundmanden, vi skal have fat i, og hvor meget jord har han overhovedet, og hvordan er han egentlig selv, er han jagtinteresseret, er han bare sådan en kedelig type, der sidder derhjemme og, I skal ikke gå på jagt der, eller vi vil slet ikke have noget jagt. Så men det er da fedt, det har vi da ikke lige tænkt over, at det vil hjælpe os så meget, at der vil ved at gå ud til en landmand. Ja. Man bare hele tiden være ops på, at hvis der er nogen, der har lejet jagten, så skal man være varsom og ikke træde dem over tæerne, fordi det er klart, det giver anstød til nogle sure miner. Der skal man tænke sig rigtig godt om. Det vil jeg sige, det er den eneste sådan lige betænkelighed, man skal være ops på. Men der er masser af steder, hvor der ikke bliver gået på jagt, så der er et potentiale. Og som jeg nævnte før med at gå på haretramp, der er altså også masser af jagt ude på markerne, som i dag ikke bliver udnyttet, fordi rigtig mange jæger, de vil hellere stå inde i skoven. Som nye jæger, der har I altså for mig at se masser af muligheder for at komme på jagt på markarealerne. Fordi der er ikke ret mange, der benytter sig af. Så det er bare med at komme i gang. Nu har vi begge to fædre, der går på jagt, og vi har sådan snakket lidt om, jamen hvad sådan med at købe et stykke jord selv, hvis vi så ligesom lavede vores egen konsortie, egentlig lige fra start af, så fik vi vores fædre med, som ved noget om jagt, og de har nok nogle kammerater, der ved noget om jagt, og så får vi også lidt flere penge ind til at starte noget op i en skov, altså vi har et stort stykke. Hvad synes du om det? Det lyder bestemt også som en god idé. Altså man kan sige, at styrken ved at gå ud i jagtforeningen, det er, at der kan du
møde dem, der er inkarnerede rævejæger og går på gravjagt og prøve det. Nu ved jeg ikke, om jeres fædre også gør det. Og du kan møde dem, der er meget opsat på at gå på strand- og havjagt, og dem, der gerne vil skyde kraver og de her ting, som er nemmere at komme til. Så der får I en mulighed for at afsøge de her ting. Det kan jo være, at I begge to opdager, at det her med strand- og havjagt, det er faktisk meget mere spændende. Og så tror jeg egentlig, at jeres penge vil være meget bedre brugt på at købe en ordentlig pram og noget ordentligt udstyr til at gå på strand- og havjagt, fordi der har I masser af muligheder. Og det byder altså på noget meget udfordrende, spændende jagt. Så det er fantastisk. Ja. Men det var i hvert fald en del af, vi snakkede om, at det kunne da være mega fedt. Altså bare sådan en morgen, hvis vi nu havde købt et stykke jord, og vi kom ud og sad sammen, og så kommer der, jamen lad os bare sige en buk, der kom, og man så fik lov til at se den en morgen der. Det ville da være fantastisk at have som et minde, som et par kammerater, som man kan gå og joke lidt med. Det synes vi i hvert fald var noget, vi gerne vil opleve sammen med. For os der er det nok lige så meget sammenholdt, det der med at gå på jagt og få nogle gode venskaber, ligesom hvis du går til fodbold eller andet. Ja. Altså samtidig man har jagten som fælles interesse. Så måske, det er jo ikke ligegyldigt, hvilken jagt man går på, der er jo noget, som du siger, man helst foretrækker, men også, at man gør det sammen. Det er i hvert fald det, vi vægter rigtig højt. Ja, det der fællesskab, det er også rart at have nogle del oplevelser med, som du er inde på, helt sikkert. Helt sikkert. Men jeg tænker også, der kan også være jagtforeninger, der arrangerer ture til udlandet. Ja. Det er også altså for eksempel ture til Tyskland på de her bevægelsesjagter, men det kræver så, at man har riffeltegn typisk. Det er faktisk også til at komme til for ukommelige penge, så hvis I havde det budget omkring 5.000, så tror jeg også, der kan blive råd til en tur til Tyskland på bevægelsesjagt. Det kan man normalt godt finde inden for den der ramme der. Ja. Men igen, altså, få afprøvet de forskellige muligheder, der er, og trække på de erfaringer, der er ude i jagtforeningerne, så bliver I skarpe på, hvad det er, der er det vigtigste for jer, når I går på jagt. Sådan, nu er jeg inde og kigge igen på det der jagtfamilien der, de snakkede om, at de har sådan mange indhegninger, alligevel mange steder rundt om i Danmark, hvor de sådan, så vil de gerne have skudt, altså så sælger de for eksempel en buk, eller altså de forskellige arter der, så vil, hvor man sådan, kunne det være en idé at starte sådan, med at tage ud i de der hegn der, ligesom, man ved den er der, du skal ikke sidde forskellige timer ude i en huksis og vente på, at der kommer en buk. Kunne det være en idé at starte sådan? Det kan det da bestemt. Man kan sige, at det at det er i et hegn, behøver ikke betyde, at det er lettere. Det behøver det bestemt ikke. Altså jagt i hegn kan bestemt være udfordrende, hvis ellers det er et stort hegn med skov og marker og så videre, naturområder. Så det behøver ikke at være nemmere. Det mener jeg egentlig ikke, det behøver at være. Men jeg synes igen, at tage fat i folk ude i jagtforeningen med et konsortium og spørge, om man må få lov til at sidde og skyde et lam eller en rå. Det er typisk noget, der ikke er svært at få lov til. Og så får I nogle fede oplevelser med det. Det er jo også spændende. Så det er også overkommeligt med priserne, typisk. Så det er bare at komme i gang. Ja, og så er der selvfølgelig også den mulighed, som jeg ved mange får jagt ud af. Det er simpelthen at anskaffe sig en hund og træne den og få den gjort god til jagt. Jeg har selv haft stor fornøjelse af at komme meget på jagt, fordi jeg har haft nogle hunde derude, så det var egentlig mere hunde, der blev inviteret med, end det var mig. Men det har givet mig masser af fantastiske jagtoplevelser, så det med hunden er også fylder rigtig meget for mig. Og det kan også være, at det er noget, I finder ud af, det er den vej, I skal. Ja. Så det er også en mulighed. Ja. Og nu bor I et sted, hvor der også er ejendom med jagtvæsener. Der kan man typisk også henvende sig til jagtchefen og spørge, om man må hjælpe med at klappe eller apportere, hvis man har hunden. Og hvis man gør det, så er det også mange gange, man bliver inviteret med på en jagt, som tak for hjælpen. Så det er også en mulighed. Det kunne være meget sjovt at prøve at nu er ikke lige nogen af os, der har regnet med at lige få vores egen hund nu. Jeg regner i hvert fald ikke lige med det. Men det bliver meget sjovt at prøve at, når man bliver ældre, så ser man, kan få en hund og prøve at træne den op. Det giver i hvert fald nogle andre aspekter til det, hvor vi jagter at have en hund og opleve det sammen med. Nu snakker du om oplevelsen sammen med en kammerat. Det er jo også sammen med hunden, man får nogle fantastiske oplevelser. Så det kan også anbefales, absolut. Jamen, mange tak for i dag. Det var godt, du ville komme. Selv tak. Tak, det er godt. Jo, tak. Så kan det være, at vi mødes ude i de store familier. Ja. Vi ses. Det gør vi. Hej med dig. Hej. Jeg synes, det gik godt. Jeg synes, det er en god tilgang til det. Og var klar på at yde en indsats for at komme på jagt. Og det tror jeg er vigtigt, når man står som nyjæger og ikke er bange for heller at tage fat i jagtforeningen og simpelthen sparke nogle døre ind for at komme på jagt og sige, hjælp mig, jeg vil gerne med på jagt, jeg er ny jæger, så er jeg sikker på, at de gamle nok skal løfte den opgave, det er jeg sikker på. Så vi har fået fat i nogle gode jæger her, tænker jeg, der får et langt godt jægerliv. Så det var meget positivt. Jeg har ikke svaret på mange. Mest af det med at være i tvivl om, hvor vi kommer på jagt henne, og hvad det koster og sådan nogle forskellige ting, og det fik han svaret meget godt på. Det gjorde han virkelig. Ja, i hvert fald jagtforeningen
er jo en god start og en nem start. Ja. Det er jo bare lige at ringe ind hurtigt, så høre hvordan vi hjælper. Og jamen ellers så vil jeg bor lidt nede i en lidt mindre by, og jeg kender rigtig mange bønder, som jeg så også sagde, gå ud og banke på, og så gå ud og tilbyde min hjælp. Hvad kan jeg gøre for dem, og kan jeg så få noget jagt af dem eventuelt? Det gavner mig rigtig meget, og Mikkel for den sags skyld også, at vi kunne gå og spørge dem.